Velkommen tilbage, mine damer og herrer, til endnu en episode af Kongerne af Premier League. Og hvad der venter os i dagens episode er... ja, en lille udfordring, en større udfordring. Let's be honest, vi skal altså ud i 8-delsfinalerne, hvor vi har trukket FC Barcelona i den allerførste knockout-kamp. Hvilket er ret insane, ret uheldigt, kan man også sige. Så ja, det skal nok blive sjovt. Men ikke nok med det, så går du ind og kigger i kalenderen. Der er så også lige en... pokalfinale, kan bare komme mod Liverpool. Så ja, det kan også noget, så ja, det skal nok blive sjovt, så er der lige en kamp mod Crystal Palace ind imellem. Okay, og hvad har vi ellers? Vi har en FA Cup kamp mod Fulham. Okay, lad os se, hvad vi kommer til at gøre. I hvert fald, vi starter ud med den kamp mod Barcelona, så bliver super, super interessant igen. Der er selvfølgelig to kampe, der skal spilles. Vi starter på udebane her, men ja, det skal selvfølgelig afgøres over to kampe, som sagt, så... lad os se, hvordan det kommer til at gå. I hvert fald, vi skal have et godt udgangspunkt med på Camp Nou, så skal vi ikke bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og det giver vel ikke meget bedre mening, end at vi selvfølgelig bare kører med den absolut stærkeste holdopstilling, vi har. Det er Mendy på kassen, Walker, Rüdiger, AC, Spinazzola nede i forsvaret med Kanté, Goretzka på de defensive midtbanepladser. Hazard og Havertz, de kører på et toroffensiv, og så har vi Werner og Lukaku op foran. Og jeg vælger at køre på legendarisk den her kamp her. Igen, jeg prøver at finde nogen af, hvilket niveau jeg skal køre. Jeg synes stadig, når jeg kører ultimativ mod de lidt bedre hold, så føler jeg ofte, at det giver nogle udfordringer, eller ja, udfordringer, det skal det selvfølgelig give, men ikke bare udfordringer, altså det gør decideret kampen umulig for mig at spille til på nogle punkter, så jeg er stadig lige ved at finde helt præcis, hvor jeg skal placere niveauet henne, så jeg tænker, vi prøver at køre på legendarisk i den her kamp her igen. Vi må altid bare prøve at justere det senere hen, hvis det er. Det er godt, at det er Lukaku. Come on. Havertz her. Eller Timo Werner, det er en god bold, det der til Timo Werner, der gør det til 1-0. Ja tak, den første chance, jeg laver ikke sjov i hele kampen. Jeg glemmer at juble, ups, vi løber ud til Barcelona-fansene. Ja, sæt jer på den, mand. Legit, der har vi spillet 38 minutter. Det her, det er første gang, at en af holdene overhovedet er inde i modstanderens felt. Altså, det har bare været Barcelona, der har kørt den rundt frem og tilbage, tiki-taka, allerede kan få nogle store chancer. Når jeg så har haft bolden, så har jeg prøvet at køre det kontra. Det lukker det fuldstændig ned for, så vi har faktisk bare lukket ned for hinanden konstant. Her kommer vi så igennem, og den der afslutning, Timo Werner. Wow, gider han gade. Gav sådan i virkeligheden, det kunne faktisk være ret nice, men et godt mål. Den tager vi da lige fat på, den der Timo Werner. God bold til Lukaku i dybden. Kan vi gøre det til 2-0 her? Spiller den. Jeg prøver at sige skyder. I det korte hjørne. Og den går altså i en 2-0, så hurtigt kan det gå. Jeg sværger lidt, at det har været den mest frustrerende kamp indtil videre. I har sjovt nok ikke set det. Men de første, igen sådan 38 minutter og sådan noget, inden jeg scorede til 1-0, har det været den mest frustrerende kamp nogensinde. Jeg har ikke kunnet skabe noget som helst. Barca har bare kørt den frem og tilbage, uden at lade mig få en lille snært af bolden. Og lige pludselig, nu står den 2-0 ud af ingenting. Det er faktisk ret vildt. Og med det bliver det flot til halvleg også lige bagefter. Så ja, to chancer, to mål. Jeg kan lige prøve at tage et kig på statistikken her, også bare lige for at vise jer pretty much, hvad den her kamp går ud på. Altså igen, ja. Som I kan se, stor boldbesiddelse til Barcelona. Masser af afleveringer. De har ikke været nærheden af vores mål. Vi kan også se, hvor boldbesiddelsen har været henne. Det er en legit bare Barca. Jeg tror faktisk ikke rigtig, jeg forstår overhovedet noget af det der. Det var faktisk utroligt dumt igen at kigge på det. Jeg fatter ikke en skid af det. Skal vi ikke bare komme videre? Afslutningen derudfra fra Barca. Okay, det er så det første afslutning, I får sendt afsted i hele kampen. Det var ikke super farligt. Det er smukt. Det er så godt spillet det der. Kai Havertz. Hvorfor ikke bare prøve den derudfra? Nok derfor. Det er godt spil af Barca, det der. Der var ikke offside. Oh my god, jeg troede faktisk, der var offside. Det var et godt spil. Jeg tror også lige hurtigt, vi render og laver de udskiftninger, vi nu kan. Hvad skulle vi overhovedet gøre? Skal vi ikke bare lige køre den klassiske? Vi prøver at ændre lidt her. Thiago Silva kan komme ind i stedet for en Rüdiger. Kovacic i stedet for Goretzka. Og hvad skal vi køre? En Mason Mount? Nej, ved du hvad? Vi kører en Christian Pulisic i stedet for... I stedet for Timo Werner, tror jeg. Lukaku har faktisk meget plads. Hvorfor ikke bare prøve afslutningen? Ja, okay. Fair nok. Spørgsmålet er, om der ikke bare bliver ført af, lige snart Barcelona nærmer sig midtbanen. Hvis de har lyst, selvfølgelig. De kan også bare køre en runde i forsvaret, som de har gjort hele kampen igennem. Vi vinder 2-0 her, bliver ført af. Ret sådan nogenlunde sikker sejr. Så alligevel, altså... På den anden side har Barcelona også, i hvert fald sådan senere hen i kampen, vist tegn til at lave...
nogle små ting hister her, men det bliver aldrig sådan rigtig helt farligt. Så meget kontrolleret sejr fra vores side af. Og jeg tror egentlig også sådan ordentligt set, når jeg kigger på hele kampen, så ligner det godt, at vi kan prøve at sætte den op på ultimativ til returopgøret. Vi hopper direkte videre. Vi har en kamp her mod Crystal Palace, ligger nummer 15 i Premier League lige pt. Så under alle omstændigheder, også bare på papiret, er det et hold, vi burde slå. Også når man kigger på stillingen her igen, vi har 5 point ned til Liverpool, 7 ned til City. Så vi holder sådan godt til, men alligevel også sådan, altså ikke mere end... Hvis der lige er et par kampe hister her, der ikke går vores vej, ja, så kan det hurtigt vende. Så ja, dog kommer jeg til at simulere kampen her, men skal vi ikke bare få sat en holdopstilling? Og den holdopstilling, den har vi altså her. Lidt anderledes, vi kører selvfølgelig Mendy på kassen som altid, men Reece James får til at starte på højre bakken. Rüdiger kører vi igen, Thiago Silva kommer ind og starter AC nede i bagkæden også, med Spinazzola på venstre bakken, og så kører vi Kanté og Kovacic den her gang på de to defensive. Der er fuldstændig skiftet ud på de to offensive midtbanepladser, både Sheik og Mount kommer ind her, i stedet for det vi plejer at køre med Hazard og Havertz. Og selvfølgelig som altid, der kan ikke være nogen tvivl, Lukaku og Werner starter sammen op foran. Wow, her er der blevet ført til her, som I kan se. Ikke mange chancer. For at være helt præcis, faktisk kun én. Og for at være helt ærlig, jeg kan ikke huske, hvornår fanden det var. Så ja, jeg ved ikke, om vi lige skal lave et eller andet om. Jeg ved ikke lige, hvad der foregår. Jeg synes bare sådan, igen, nu er det bare fordi, vi sidder og simulerer, så det er også begrænset, hvor meget jeg kan se. Men sådan, hvad det ligner på det, man kan se. Så ligner det bare, at vi ikke rigtig kan komme altså sådan brud igennem deres forsvar. De står altid og dækker rigtig godt op. Så ja, det er lidt uheldigt. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skulle gøre. Om vi skulle prøve at smække en Kai Havertz ind i stedet for Mount. Måske lige til at starte med i hvert fald. Det går lader der. Ja tak. Der kom det endelig. Det var fandme også på tide. Timo Werner gør det til 1-0 efter ja, lige godt 55 minutter spillet. Let's go. Okay, der er cirka 10 minutter tilbage af kampen her. Der er ikke sket noget nyt siden målet, men hvad jeg kan se, så presser Crystal Palace rigtig meget på for en scoring. Så jeg tror lige, at vi laver den her. Goretzka ind. Køber vi lige en Pulisic ind i stedet for Lukaku. Lad os gøre det sådan. Et minut tillægstid lagt til. Forhåbentlig så bliver der fløjt af lige så snart. Vi forhåbentlig ikke laver noget dumt. Okay, tak. Let's go. Vi vinder 1-0 her. Det er holdt eddermame hårdt, som jeg også kan se her. Crystal Palace ender faktisk med at have flere skud end os i hele kampen. Lige så mange chancer også. Der skete vildt ingenting i første halvleg. Anden halvleg åbner der godt nok op. Både med lidt gul kort udskiftninger. Crystal Palace åbenbart skifter Chris på ind. Let's go. Vildt nok navn at have som fodboldspiller. Så ja, vi tager en 1-0 sejr her. Det så ikke kønt ud i hvert fald, hvad jeg lige kunne se af det her. Så jeg tror, vi skal være ret heldige med at... Ikke ret heldige, men vi skal i hvert fald være glade for, at det ikke endte værre, end det gjorde. Og med det, mine damer og herrer, så er vi kommet til den helt store dag. Det er officielle første... Nej, jeg skulle lige sige, at det er den første finale i den her sæson her. Det er det faktisk ikke. Vi spillede også Supercup-finalen tidligere på sæsonen. Men udover det, så er det den første finale, vi skal spille. Så ja, Liverpool står over for os, ligesom de gør i virkeligheden. Forhåbentlig, så kan vi ende med at tage hævn her i spillet i hvert fald. Yes, boys and girls, det er blevet tid. Vi har forsat vores holdopstilling, og det er literally den stærkeste holdopstilling, vi kan køre med. Bare med en enkelt ændring, og den ændring er altså på målmandsposten, fordi Kepa literally har stået alle kampe i den her turnering for os. Indtil videre, så synes jeg kun det på sin plads, at han får lov til at stå i finalen også imod Liverpool. Så vi kører altså Kepa på kassen. Vi kører Kyle Walker, Rüdiger, AC Spinazzola i forsvaret, Kanté, Goretzka på midtbanen, sammen med Hazard og Havertz op foran, og på toppen har vi Werner og Lukaku, der forhåbentlig finder målstøvlen frem i dag. Som I kan se, vi spiller på ultimativ, og det er et kæmpe sats, også fordi det er Liverpool, vi møder nu. Det er et af de bedste hold, vi kan møde, og så spiller vi på det sværeste grad. Det kommer ikke til at blive let, men på den anden side, jeg gider bare heller ikke, at det er sådan en kamp, hvor... Ja, jeg vinder stensikkert, ligesom for eksempel mod Barca, hvor det egentlig var ret let. Jeg vil gerne have lidt udfordring her, også fordi jeg selvfølgelig ved, at I som seere heller ikke synes, det er fedt bare at sidde og se mig, der vinder alle kampe. Så ja, forhåbentlig kommer det til at gå vores vej stadigvæk, men i hvert fald også med en del udfordring. Let's go! Vi får den med her lidt heldigt, måske Kai Havertz fortsætter. Fortsætter endnu, lægger den ind her på tværs til Lukaku, der gør det til 1-0. Ja tak, what a start. Kvarterspillet, 1-0 til os. Første chance i kampen, og vi udnytter den til det fuldeste. Lukaku sprinter ud til fansene. Let's fucking go, man. 1-0 til os. Og igen, altså, ret godt opspil faktisk. Lidt heldigt, vi får den med. Kai Havertz, der lige får den sned med forbi Trent, men holder på den i lige tilpas nok lang tid, får Alisson til at gå ud. Lukaku står helt fri tilbage i feltet. Han skal bare sparke den ind. Jeg tænkte lige, nej, nu sparker han forbi det. Den har lige skruen derude, men heldigvis når den lige er gået ind. Come on.
Timo Werner får den der i løbet. Han er helt fri, Timo Werner. Come on. En mod en mod keeperen. Den her, den skal bare være der. 10 ud af 10 gange. Come on. Så tager den Alisson. Hvordan fanden kommer han ned til den der? Oh my days. Det er fuldstændig vanvittigt taget, det der. Øj, var det godt lavet. Var det godt lavet, Lukaku? Hvordan var der ikke frispark? Blev han ikke fældet? Er vi ikke en, at man blev fældet der? How? Det forstår jeg ingenting af, der ikke var frispark der. Jeg forstår ingenting. Han blev jo flækket næsten som sidste øjne endda. Okay, well, det var sindssygt lavet ellers, det der flæk han lige laver, men ja, 1-0 til os ved halvlejen her. Der var to chancer i kampen. Begge to har været til os. Skåret på den ene af dem. Skulle også meget gerne have skåret på den anden. Det er hvad det er, men i hvert fald rigtig, rigtig solid performance for os indtil videre. Lad os bare se, om vi ikke kan køre den hjem her i anden halvleg. Det er ikke så godt det her, puha. Får masser af plads, Salah, men heldigvis Kepa han er på plads, så der vågner en, let's go. Det er godt spillet det der, Liverpool. Indlægget der, Goretzka har han styr på, men hvorfor er der ikke nogen, der står på kant af feltet til at samle op? De ligger højt pres på lige nu, Liverpool. Det er ikke så godt det her, det kan godt gå ind og blive farligt. Puha, igen stor chance i Liverpool. De ligger virkelig, virkelig højt pres på. Jeg kan ikke rigtig komme væk fra mit eget felt. Det brænder virkelig på lige nu. Det er godt spillet det her. Jeg skulle egentlig have set ham ud på kanten. Men okay, det er godt lavet. Kanté kommer igennem her. Helt fri. Ligger ned til Timo Werner. Den her gang, der skal den være der. Og det er den også. Come on, man. Hvor er det så... F-ordet vigtigt, vi kan godt sige fucking, jeg har sagt det mange gange. Fucking vigtigt, det der Timo Werner. Og hvor er det sindssygt, der kan til os. Her der ser vi så også, at det der med Liverpool ligger højt pres på, fordi de stod enormt højt op på banen. Det gør så også, at når vi får den rigtige aflevering, så kan vi også spille os igennem uden problemer. Altså når vi kommer igennem presset, så har de heller ikke mere tilbage. Og det ser vi her, Kanté der bare kan løbe hele vejen, lægger den ind, Timo Werner, han skyldte vist en, og den giver han altså tilbage der. Og så håber vi på, det her resultat holder. Jeg tænker dog lige over, at vi laver et par udskiftninger nu, hvor vi har muligheden. Reece James skal komme ind her i stedet for Kyle Walker, og så tror jeg nok lige, at vi kører en Mason Mount i stedet for Havertz. Så har vi kørt, ja tak. Igen, det der første pres, så snart det er sat, så er der altså bare motorvej hele vejen ned. Inden og start løber her. Hvem har vi derinde? Vi har Timo Werner. Gør det til 3-0. Look it or slug it. Ja tak. Come on, man. Sikke en dominerende performance. Igen, jeg satte den op på ultimativ. Og jeg sad altså inden kampen. Jeg håber ikke, det bliver sådan en kamp, hvor jeg bare vinder mega nemt. Well, I mean, Liverpool igen, de lagde lidt pres på der tidligere, da der stod 1-0 kun. Der var jeg godt nok sådan, hold da kæft, det kan hurtigt gå galt det her, hvis jeg ikke er på duberne. Nu står den så 3-0 med, 10 minutter ish igen, eller sådan noget. Ja, den er vist rimelig lukket, den her kamp her. Så skal vi ikke bare lige få lavet den sidste udskiftning, og jeg tænker, at det bliver en Kovacic ind i stedet for Goretzka. Så er vi altså igennem her igen. Mason Mount, hold da op. Hvad foregår der her? Timo Werner. Skal det være 4-0? Altså, jeg ved ikke, hvad der foregår. Fordi vi spillede også. Er vi ikke enige om, at det var også mod Liverpool i sådan... Ikke sidste episode måske, men for et par episoder siden spillede vi også mod Liverpool. Der kan jeg ikke huske, om det var ultimativt, eller om det var på legendarisk, eller hvad det var. Bro, der vinder vi også sådan 5-0, eller sådan noget. Det gav ingen mening. Hvad sker? Hvorfor er vi gode mod Liverpool? Det... Altså, Barcelona gav mig nærmest mere besvær på verdensklasse, eller på legendarisk. Det... I mean, jeg klager ikke, men altså, jeg havde håbet på, at der var lidt mere udfordring end det her, specielt når jeg valgte at sætte verdensgrader, men sådan er det. Og således, mine damer og herrer, bliver der flirtet af 4-0, vinder vi 4-0 mod Liverpool. Jeg ved ikke engang, hvordan det giver mening. Hov, jeg kom til at skip. At vi løftede trofæet. Det pisser mig lidt af, men oh well. Det var meget antiklimatisk, så vi bare stod smadret Liverpool. Let's go. 4-0 sejr. Første pokal. Ej, vi vandt så igen Supercuppen tidligere på sæsonen, men stadigvæk. Så vinder vi pokalen her. Tjekker, yes, lad os løfte trofæet. Nå nej, Kraus han skippede det, fordi han er en idiot.
Very nice. Oh well, vi vinder 4-0. Svært at klage. Igen, jeg ved ikke hvordan, men vi er fuldstændig gennemsmadret Liverpool. Bulls match, jeg er næsten nødt til at gå tilbage og se i gameplayet, om jeg rent faktisk havde sat en Bulls match. Det var enig om, jeg gjorde right. Fordi det burde ikke være så let. Også fra 4,4 expected goal til 0,9. Så rimelig, rimelig dominerende ud i hvert fald. Men ja, hey, let's go, vi vandt et trofæ. Let's go. Og bare lige for en god undskyld, vi får den også her. 4-0 mod Liverpool. Come on, hele vejen fra start til slut. Dominerende fra os, og ender også hele turneringen af med at ja, få en fuldstændig dominerende sejr. Videre fra den ene cup-turnering til den anden. Vi står altså over for Fulham i femte runde af FA-cuppen her. Og ja, altså, vi har allerede vundet en national turnering, Carabao-cuppen. Og for ikke bare lige tage FA-cuppen med os, så ja, lad os komme ind og få sat en holdopstilling til at starte med. Og ja, holdopstillingen den er mere eller mindre så reservespækket, som den kan være. Vi kører altså med Kepa på kassen, han får lov til at spille igen. To kampe i streg til Kepa, clean sheet i finalen før os. Ikke at der var meget, han skulle lave, men stadigvæk. Rhys James på højrebakken, Rüdiger starter som altid, så har vi Thiago Silva og Alonso ude på venstrebakken. Og så kører vi med Kovacic og Kanté på den defensive midtbane. Sirk og Mount starter på to offensive, så op foran har vi så Pulisic, der får lov til at starte sammen med Lukaku. Og det glemte jeg selvfølgelig nok lige at sige, men vi simulerer kampen, bare lige for en god undskyld, så er det sagt i hvert fald, fordi vi kører det her princip med, at jeg spiller to kampe, simulerer to kampe per episode, så ja, det var rimelig oplagt, hvilke to kampe jeg skulle spille den her episode, kan man sige, finalen mod Liverpool, 8-dels-finale, første kamp ud af to mod Barca i Champions League. Det er ret oplagt i hvert fald, så ja, egentlig vil jeg helst gerne prøve at spille de her, jeg vil gerne helst spille de her FA Cup kampe også. Generelt bare alle cup kampe vil jeg gerne spille, fordi det knald eller fald, så du sjovt og kan ikke rette op på det, hvis du taber. Men nu tager vi lige en simulering her, også fordi det er mod Fulham trods alt, så jeg skulle lige til at sige, nu håber vi det går, så samme sekund, så scorer Mitrovic til 1-0. Ja, det er så også lidt uheldigt. Haller bliver der ført til her, og ja, det er lidt ufortjent. Fulham er foran, de har scoret på deres eneste gang de overhovedet har været i vores felt. Vi har haft et par chancer, som I kan se, og begge chancer har været ret store også. Nogle, hvor jeg nok tænker, det var lidt vildt, vi ikke scorede. Så ja, jeg tror lige, vi hopper ind og laver et par udskiftninger nu, mens vi kan. Jeg tænker, Timo Werner er oplagt at fyre ind, og så må det være Kai Havertz i stedet for Mason Mount, tænker jeg. Oh! Never mind! Der går 40 sekunder! Bro, vi vil lige skifte Timo Werner! Okay. Ja, det er sgu også uheldigt. Om legit, hvad fanden? Oh my god, okay, jeg tror, vi er nødt til at gå offensivt her. Vi må skifte den Hazard ind, og så lige bytte rundt på ham og Havertz. Legit, bro, what the fuck? Jeg har literally lige skiftet ham ind. 40 sekunder går der ind i en alder, så har fået en rødt kort. Altså, oh god, det kan godt ende rigtig, rigtig grimt det her lige pludselig. Ja tak, Kai Havertz, come on, man. Vi sætter mig op i angrebet. Det fungerede den her gang. Gør det til 1-1. Let's go. Ej, hvor er det smukt. Come on, det skal være 2-1. Eden Hazard, our lord and savior. Come on, man. Gør det til 2-1. Et kvarter tilbage, plus minus. Den her, den skal bare køres hjem nu. 2 minutter til ekstra tid. Dommer, det er her, vi fløjter. Nej, jeg lukker også bare spille videre. Ja, let's go. 3-1. Come on. Hey, vi tager det. Let's go. Kai Havertz gør det til 3-1. Ender med at være en ret solid sejr, så vi ender på. Men det skal lige siges. I kigger ud til venstre side. Der står 5 chancer til Everton. Eller til Fulham, sorry. Og det er sjovt nok ikke sendt med. I ser sjovt nok kun, når der bliver scoret mål, når jeg simulerer kampe. Men bro, de havde nogle store chancer. Sådan, hold da kæft, det er faktisk imponerende, de ikke scorede. Så ja, vi er ret heldige her. Vi laver nogle udskiftninger i pausen, hvor man kan sige, Havertz og Hazard bliver skiftet. Nej, faktisk kun Havertz. Bliver skiftet ind sammen med Werner efter 45 minutter. Så får Werner så lidt rødt kort. Så han bliver med det samme. Eller det gør han så ikke. Eller han rører ud med det samme. Men Marcus Alonso bliver skiftet ud. Og Hazard kommer ind. Og det er faktisk Hazard og Havertz, der kommer ind og scorer. Man kan sige, to indskifter går ind og afgør kampen. Mens den tredje, han vælger at være en klovn og få rødt kort efter 40 sekunder. Det er så også uheldigt. Men hey, vi vinder 3-1 her. Ret vildt, vi kommer afsted med en 3-1-sejr. Det er så meget skræmmende ud igen. Bagud 1-0 efter første halvleg. Kommer ind til anden halvleg. Nye indskiftninger. Rødt kort med det samme, tænker jeg. Yes. Vi er på røven heldigvis, så
Ja, heldigvis så ender vi så med at løbe med sejren i sidste ende, og vi er hermed også videre i FA Cup'en. Og ja, med det så kom vi også igennem de fire kampe i den her episode. To simulerede kampe, to spillede kampe, men i alt fire sejre. Ja, hvad har vi først? 2-0 mod Barca i åndedelsfinalen i Champions League. Så får vi 1-0 sejren i Crystal Palace, hvor vi simulerer. Vi får også en fuldstændig stensikker 4-0 sejr i finalen mod Liverpool i Carabao Cup'en, hvor vi vinder. Løfter trofæet. Let's go. Selvom vi fik det at se. Hey, ups. Og så også en 3-1 sejr mod Fulham i FA Cup'en. Hvilket vil sige, ja, det går rimelig godt for tiden. Nice. Ja, med det så er der også det for denne episode her, mine damer og herrer. Andet er der så ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid like på den. Subscribe, sig til mere. Og vi ses.